Jeg synes, det er et kæmpe problem. Både at der er blevet mindre musikundervisning, men også at der er færre folkeskolelærer, som faktisk kommer ud med musik på linjefag, altså som er kvalificeret til at undervise i faget. Jeg synes jo, musikundervisningen er en del af de kreative fag i det hele taget. En del af den almen dannelse, som skolen skal give. Og så er det i øvrigt veldokumenteret, at man faktisk bliver bedre til at lære af musik. Og i øvrigt, at det er noget af det, der gør det sjovt at gå i skole. Så jeg synes, det er et problem, at de kreative fag og de musiske fag er blevet sjoflet så voldsomt, som de er igennem de sidste 10 år. Jeg kunne sagtens forestille mig, at man blev bedre til på skolerne at hive musikere ind udefra. Men det ville være enormt fedt, og jeg tror, vi kunne få en musikundervisning, som i langt højere grad kunne komme til at sprudle, hvis man hævde andre ind, altså musikere, professionelle musikere ind i undervisningen. Og det er jeg da også sikker på, at der er mange musikere, der gerne vil stille op til.